Hej, jeg hedder Mogens Stenholdt Mogensen. Vi står i dag i en hybridvinterbygmark ude på Djursland. Det er sorten Mercurio, og som I kan se, er vi tæt på skridning. Jeg vil gerne fortælle lidt om nogle af de fordele, der er ved at så hybridvinterbyg. Og det handler om, at de her sorter, de er skabt til en tidlig såning med et lavt plantetal i begyndelsen af september. Og noget af det, I får ud af at så tidligt, det er, at I får nogle rigtig kraftige planter, som I ser her, og med et rigtig stort og vitalt rodnet. Og det gør, at sammen med hybridvitaliteten, der får vi en bedre tolerance over for næringsstofstress, vandmangel og marginmangel, og dermed også en bedre overvintring. Og vi må sige, udbytterne, de stiger også i takt med, at vi får det sået tidligt. Så får vi nogle kraftige sideskud og nogle store, flotte aks, som vi er på vej her. Og så kan hybriderne det her med en god kernekvalitet generelt, hvilket er nyt for de her 6-ret sorter, der findes. Vi har et andet fordel her, det er, at hybriderne modner generelt tidligere end mange af de andre sorter på markedet. Og det giver landmanden mindre stress, fordi han får flere dage til rådighed til at høste hans mark, til at bjerge halmen og til at få lavet en god etablering af vinterraps bagefter. Det er sådan, at vi har tre nye højt ydende sorter, som kommer på markedet til næste efterår. Og der er tale om Bazooka, som er den mark, vi står i nu, Belfree og Toreo. Og de har nogle fælles fordele. Blandt andet har de en forbedret sygdomsresistens på især bygrust. Og så kendetegnene for de her tre nye sorter, det er, at de har en meget høj kernekvalitet, hvilket gør dem alle dyrkningsværdige og egnet til opfodring på egne bedrifter og til salg. Så er det sådan, at to af sorterne, Bazooka og Belfree, kan leveres med insektbejse, som giver jer 6-8 ugers bekæmpelse af bladlus fra isor, afgrøden og til effekten den aftager. Det vil sige typisk hen i oktober måned, der har I fuld effekt mod bladlus. Så udover de nye sorter, Belfree, Bazooka og Toreo, kører vi videre med gamle kendinge som Mercurio og Wutan. Og Mercurio, det er jo Danmarks højst ydende sort i forsøgene sidste år, og Wutan Europas mest dyrkede. Så et rigtig stærkt program med virkelig høj udbyttepotentiale i alle sorterne.